Men lad os endelig komme i gang, fordi Kai, nu skal vi tale om dit nye album, og vi starter med at lige at høre og se lidt lækker musik. Var nummeret nu og nær fra albumet af samme navn, og nu sidder vi her i sofaen, Kaja Bryn og jeg. Godmorgen, ja. Velkommen igen, Kaja. Tak. Det er dejligt, du vil være hos os. Ja. Du har lavet jazzplader, og du har lavet børneplader. Ja. Den her nye plade, hvem er den til? Jeg tror, den er sådan lidt mere til sådan min generation, plus minus, sådan med lidt moderne rytmer, som man siger. vi kender dig jo ud over fra musikken selvfølgelig, fra teater og filmroller og så videre. Og der er man jo altså tit en del af en hold. Lige nu spiller du Dirk, den her musikalske komedie rundt omkring i landet. Du var i Odense i går og spille. Og der er man jo også en del af et team. Ja. Nu er det dig, der er chefen på den her plade i den grad. Hvordan er det? Det er både fedt, det giver en frihed. Nogle gange, når man laver så mange forskellige ting, synes jeg, det er meget fedt at finde tilbage til mit udgangspunkt. Hvad der ligesom kommer fra mig, i stedet for noget, jeg bliver instrueret i at gøre af andre. Og det synes jeg er vigtigt at gøre. Så det giver en frihed, men det er selvfølgelig også mere angstprovokerende, fordi at det så er mig, der står med hele ansvaret. Lige præcis. Du får alle roserne, men du får også al kritikken, hvis det er dig. Altså, det er jo, altså, det er sådan en storm, man sådan skal stå og stå imod. Men man bliver nødt til at investere lidt en gang imellem og presse sig selv. Så det har jeg gjort. Sejt. Jamen, lad os lige tage et tilbageblik, fordi du har jo, som vi også måske lige nævnte, 25 års jubilæum som kunstner. Ja. Og hvis vi lige går tilbage i tiden og ser et af de gode gamle hits, som folk måske nok kan huske her, da du bare var 19 år. Lad os lige prøve at se det. Shower the people you love with love. Show them the way that you feel. Things are gonna be much better if you're own will. Ja, hvor er du sød der, Oscar. Jeg er 19 år, og du står jo i et kæmpe studie, og med her kan man jo altså også, hvis man er lidt musikkyndig, se nogle store danske musikkoryfæer her, ikke? Hvordan var det? Hvor meget bestemt du selv, da du lavede den der debutplade? Ikke særlig meget, men jeg nød det, fordi jeg var også et sted i mit liv, hvor jeg måske ikke helt vidste, hvad jeg skulle og ville endnu. Men det er klart, det var faktisk meget Jens Rosteds drømmeprojekt, men det var også mit drømmeprojekt, fordi jeg havde jo en drøm om at debutere som sangerinde. Jens Rosted lige præcis, som vi også ser billeder her, som også var med i videoen, man lige kunne se ham her. Ja. Så der havde jeg måske ikke så meget at sige. Det var et stort studie, og jeg kom og sang ind, og så smuttede jeg hjem, og så sad Jens og lavede det færdigt. Ja. Og nu er det jo så noget helt andet. Nu har du valgt den her gang at indspille meget af det hjemme, faktisk, i dit soveværelse. Det kan man jo nu med moderne teknologi. Ikke? Så kan man lave sit studie derhjemme. Hvorfor har du valgt at gøre det, Kaja? Jamen, det er jo dels et valg, men det er også en nød, fordi musikbranchen den bliver mere og mere presset, og der er færre og færre penge i. Men til gengæld er der også flere muligheder, netop ved at man selv kan sidde og indspille derhjemme. Mm. Så jeg tænkte, hvis jeg helt skal ramme mit eget udgangspunkt, så skal jeg gøre det selv derhjemme. Og netop det med at synge, det giver en frihed sådan at være herre over det selv, faktisk. Mm. Mm. Og hvordan er det så at stå hjemme i sit soveværelse og synge sin hjerte og sin sjæl ud? Det er mærkeligt, men man kan også gøre det på de tidspunkter, hvor det passer mig bedst. Og tit, når huset er tomt, men så nogle gange, så ding, ding, kommer isbilen ned på vejen, så må man lige holde en pause. Eller en, der begynder med noget arbejde. Men ellers så synes jeg, det er ret fedt. Altså, jeg synes, det er, igen, som jeg sagde før, det er vildt udfordrende at stå med det selv. Og nu med 25 års erfaring, tænker jeg, at jeg kan jo lige så godt producere min egen vokal. Mm-hmm. Lad os lige prøve at høre et lille bid, fordi vi har en lille bid af, hvordan lyden lyder, når den kommer ud af Kajas soveværelse, inden der er en producer, der har været inde og skruet lidt på nogle knapper. Lad os prøve at høre. Der fandt vi ro og måtte til at tro på håbet lidt endnu. Jeg synes jo, det lyder rigtig godt. Ja.
faktisk. Jeg havde tænkt, at vi skulle høre sådan noget helt råt noget, hvor du står, og så skal man lige, der skal virkelig arbejdes med det. Der er der rigtig meget godt arbejde, ja, ja, med, må jeg nok sige. Jamen, jeg har også sendt alle sporene videre til Thor Finland, som så har taget, og så har han så optimeret og tilføjet og gjort det endnu mere lækkert. Men det er interessant, når det du siger med, at fordelen ved det blandt andet at indspille derhjemme er, så kan du gøre det på tidspunkter, hvor du ligesom føler dig i stemningssæt. Har du brugt meget af det med netop at være i en bestemt stemning, når du skulle synge nogle af de her sange? Altså, den her handler jo blandt andet om din mor, den handler om for 5 år siden. Ja, altså, jamen det har jeg helt klart brugt. Jeg har faktisk stået med sådan et billede af hende og sunget til hende. Og det bringer nogle følelser op, som jeg også sådan skulle kapere på en eller anden måde. Og så er det meget rart, at man ikke står i et stort studie, hvor tiden tækker. Altså, plus at jeg har faktisk arbejdet med den her plade i rigtig lang tid, over 5 år i hvert fald mindst, fordi jeg også har lavet så meget andet indimellem. Så har jeg så pludselig var der tid, også nogle gange på hotelværelse, hvis jeg har været på turné eller et eller andet, så har jeg kunne sidde og arbejde lidt om dagen på det. Mm. Og det er jo netop uden et stort pladeselskab i ryggen, at du har gjort det. Jeg har dog fået et pladeselskab, men først efter. Men først efterfølgende, Så det er kommet til senere. Ja. Hvad betyder den her plade ellers for dig? Fordi det er jo netop, som man kan jo mærke på dig, det er noget, du virkelig har lagt meget hjerteblod i. Jamen det betyder meget, fordi at, jeg synes, at det var på tide, at jeg prøvede selv. Ligesom, både at skrive og både tekster og sangene, og også det der med produktionen. Så det er klart, den er sådan den særlig følsom ting for mig. Og det var også vigtigt. Der er jo en fordel ved at have et pladeselskab, fordi så har man nogle penge i ryggen, og man har et helt maskineri. Mm. Men der er også en fordel ved ikke at have det, fordi så er der ikke nogen, der ligesom blander sig, eller deres mening skal ikke drysses ud. Så jeg har faktisk ikke vist det til særlig mange mennesker, mens jeg arbejdede. Fordi jeg havde brug for at bevare min egen mening hele tiden. Min egen, mit eget udgangspunkt, uden at blive påvirket. Har det været svært så at skulle vise det til nogen? Fordi når så går man jo og pusser lidt med det, og bliver glad for nogle ting, så pludselig skal man vise det. Ja, og når jeg har sendt det til nogen, og man ikke har hørt noget, så tænker man, nå, jamen, de kan heller ikke lide det. Og så er det, jeg bare tænker, jamen det er jo lige meget, de ikke kan lide det. Det fordi det er mit eget udgangspunkt, og det er mig selv, der har taget beslutningerne. Det ville være surt, hvis der var nogle andre, der havde taget nogle beslutninger for mig, og jeg så godt vidste, det er ligesom, det er, hvad jeg havde og har lige nu her at byde på. Det er sådan et tidslag i tiden for mig lige nu, hvor jeg er. Og vi skal høre noget af det, Kaja. Du bliver hos os, og vi glæder os rigtig meget til om cirka 20 minutter, når du spiller med dit band. Og jeg kan sige, at hvis man nu godt kan lide musikken, og jeg synes altså, det er noget rigtig dejligt, så kan man jo altså opleve dig og de her drenge, der kommer og spiller her senere. Vi skal ud og spille her i november og i januar. Ja, det skal vi. Men altså, glæder jeg til det om 20 minutter, så spiller Kaja live her i studiet. Tak, Kaja. Selv tak.